Granskov. En 2-1 sejr over Slovan og videre til næste runde i Europa League-kvalifikationen. Det er den første positive overskrift. Lad os starte der. Hvad var det for en kamp? Det var en kamp med flere forskellige lag. Mikkel han redder et fantastisk straffespark, og det bliver en helt, helt anden kamp, hvis I scorer der. Han får ligesom faktisk hver det sat os lidt i gang, fordi inden der, der vil ikke sige, at vi var på hælene, men de lykkes med de ting, som de gerne vil, og på den måde kommer vi til at hænge lidt efter dem. Efter det, så får vi rejst os en lille smule. For tur at spille lidt bedre, og så husk lov for, at vi scorede på et straffe, og efterfølgende kommer vi også foran 2-0. Så det gav lidt ro. Og anden succeshistorie, det er lidt mere personlig karakter, et mål til samlingen. Hvad var det for en situation? Jo, men på Jørgens Bak, der som kommer til mig, så får jeg først hættet den ind i ryggen af den, og så dukker jeg ned foran mig, så gudskelov havde David ladt mig få lov og med i afslutningstræningen. Jeg sagde, at jeg skulle kun bruge én afslutningstræning, så skal jeg nok score, og han var ikke sikker på, at jeg havde ret, men nu viste jeg ham, at det var det, hvad jeg skulle bruge. Tredje succeshistorie, 10. sejr i træk. Det var allerede klubrekord i søndags, det blev der lige bygget en ekstra sejr på. Hvordan er det at være en del af holdet i øjeblikket? Det er så fedt, det er så fedt. Der er så meget sådan noget niveau og klasse i det her hold. Men det, som jeg synes, som der kendetegner os allermest, det er, at vi arbejder stenhammer hårdt for hinanden. Som gør, at vi er så fattig svære at spille mod. Jeg tror også, det her Bratislava-hold føler, at det var rigtig, rigtig svært at spille mod os og skabe genre mod os, fordi vi hele tiden vil hinanden det bedste og hele tiden sørger for at lukke alle hullerne, så vi er rigtig, rigtig svære at spille mod. Og så er vi gode i den anden vej også, jo. Så jeg vil vurdere de fleste hold, vi synes, vi er svære at spille mod.